Ja, kan Chicago velkommen. USA. Ja, til episode 2. Hvis I husker rigtigt, så i sidste episode, der fandt vi 30 diamanter. Vi har så ikke lige, vi har valgt ikke at lave armor af det, men vi gør det lige om lidt. Så bare vent. Ja, ja, det er præcis. Wow, jeg synes de 20 minutter her, det gik sgu da mega hurtigt. Jeg ved det, synes jeg også. Så ved jeg godt, den er ikke helt 20 minutter, den er 18 minutter eller sådan noget den første. Men det er fordi, hvad hedder det, command-blocken, det har noget at gøre med daylight sensor og deres ticks og sådan noget. Men det er okay. Skal vi gå op ovenpå og så bevæge os lidt videre? Det er der vel ingen grund til, er der? Vi skal bare, jo, vi skal vel bruge nogle flere æbler. Og ned om natten, vi skal bruge flere æbler. Okay, vi kan og hvad hedder det, vi skal også passe på, vi skal passe på de andre, fordi de var jo lige i nærheden af os derovre ved bjerget. Det er rigtigt. Ja. Men de har ganske bare... fået samme idé, som når det væk. Det ville også være rart, hvis vi fandt noget mere cave. Du har ret, ja. jeg løber med ned og miner. Men det har vi ikke. Vi går alle sammen op. Gør vi det? Der mangler 6 pork chops, for den er færdig. Husk at tage jeres ting med, så vi kan efterlade spor. Skal vi tage alting med? Bare tage, så jeg har taget det ene af dem. Vent lidt okay, til den der... vi skal lige vente lidt. Der er zombier heroppe, kan jeg høre. Ja, det er ikke helt dag nu. Vent lidt med at tage furnace. Ja, den tager du den sidste furnace. Ja, det skal jeg. Jeg har 43 cooked pork chop. Ja, du må godt få crashing til det. Jeg fik det ikke. Ja, du får det der, det her bag dig, så tager jeg det der her. Jeg er beæret. Så har vi i hvert fald 2 crafting tables. Og vi har alting med. Jeg laver lige hurtigt stone tools. Jeg kører stadig med 3 i wooden axe og sådan noget. Her. Sort. Her. Jamen jeg har masser. Nå, jern. Okay, tak. Jeg har en egen pickaxe, så... Kan du give mig en mere? Ja, det kan du tro. Eller faktisk 2, fordi jeg skal... Jeg tror bare også, at det jeg har. Okay. Ja, det er godt til, at jeg kan lave. Grip, hvor meget, hvor meget er det? Wow, grønt er langt nede. Øjeblik, jeg kigger lige om lidt. Fisfyr er helt nede på 3,5. What? Jeg vil sige, at Danmark er nede på 4, og Kongs er oppe på 6. Er der zombier derovre, eller hvad? Der var en creeper lige ude på vores indgang. Så jeg synes ikke, vi graver lige en lille smule den anden vej, så løber op. Jeg tror, der er også en masse træer her, hvis vi... jeg prøver lige ved at slå den. Jeg graver den her vej. Hvis vi kommer helt over til World Border, så hvad hedder det, er der vand lige henover os? Eller jeg graver lige her. Hvilken vej er World Border? Den er den vej her. Den er sydpå. Okay, så grav den der vej. Ja. Eller grav sydpå, så rammer vi World Border om på et tidspunkt. Jamen fordi der er vand. Ja, det kan vi komme op igennem. Ja, ja. Men Yoshi er fældig. You good. Jeg ved ikke hvilken vej jeg skal gå med. I graver. Ja, wow. Der er, hvad hedder det, åben her. Der er åben. Ja, men der er jo sand. Det er sådan lidt farligt. Pas på. Pas på, lige over dig, der kommer han måske, ja. Wow, du har ret, grønt, de er rimelig low. Ja, og jeg synes, jeg var langt nede. Ja. Vi kan meget nemt komme op her, tror jeg. Og prøv at se lyserødt hold. De er bare fuldt alle det er tre. Også, det er også hardcore Minecraft games for the win der, men... Okay, guys, jeg er oppe. Er der cleared heroppe? Der er et skelet lidt længere frem, jeg synes, vi skal ud og... jeg kan... jeg kan høre skeletter. Wow. Okay, ja, der er et skelet ude i vandet. Ja, jamen, det er også det, der er også et dernede. Der er dernede. Kan ja, I se det? Bager. Herovre, lige herovre. Skal vi ikke bare... Og der er en creeper nede i vandet. Der er også en creeper lige... Alle drenge, vi går ned igen. Ja, hurtigt. Kraftigt med for farligt det her. Der kommer et skelet. Løb, Jens. Løb. Jens. Ja, kom nu ned. Jeg kommer ned herovre. Det er på vej ned. Jeg skal nok tage det. Jeg har taget det. Jeg har dræbt skelettet. Godt. Jens, kan du lige kaste mig noget mad? For jeg har ikke taget noget cooked endnu. Værsgo. Jeg kan stadigvæk skøre skelet. Nej, løber vi ud, eller løber vi ikke ud? Vi løber ud. Vi er nødt til at bevæge os om dagen. Ja. Okay, skal vi bare sprint direkte den her? Jamen, jeg har 47 kød. Wow, fuck. Shit. Lige bag dig. Shit. Okay, drenge, vi løber direkte den her vej, og så over bjerget. Not good. Jeg vil altså foreslå, at vi måske... Ja, okay. Vi skal ud af den her skov her. Lad os gå mod vest. Lad os gå mod vest, for det er sådan, at den her plan. Ja, så kommer vi hurtigt ud. Jeg tager lige de grise, der lige her. Skal vi dele det her mad op, jeg har? Det burde vi vel gøre. Ja, kan vi ikke lige gøre det, når det bliver nat? Der er mange grise, drenge. Okay, der er mega mange grise, der er god chance husk for at få kulde. Husk nu, ikke slå, hvor andre også slår. Så ender det bare med, at vi dræber hinanden. Ja. Ja, nemlig. Okay. Og husk at advare hinanden om... Også pas på det her lava, der er. Jeg tager noget kul. Ja. Ja. Ej, vi er altså rimelig meget kul. Jeg har 48. Jeg har 60. Ja, okay. Vi behøver ikke sådan kul. Det vi spiller tid. Vi mangler ikke kul endnu. Ellers så kan vi altid lave trækul. Hvor I henger, jeg har tabt jeres syn. Jeg er... Jeg kan se. Vent lidt på mig. Ja, jeg kan også godt se. Skal vi ikke tage nogle af de her træer? Jo.
Ja. Jo, jeg har ikke nogen eggs på mig. Nå. Jeg dræber nogle gris. Så. Okay. Ja. Eller så skal jeg gå lidt fremad, så skal jeg så scout lidt og sådan. Det kan du godt. Sightseeing. Der er mere dark open roof rundt omkring. Okay, der er simpelthen gået ild i skoven. What? Den er brændt. Det er fordi der er et lava sted. Den er simpelthen brændt ned. Nej. Hashtag skoven brænder. Nej, det skal du ikke skrive, så ved de måske hvor vi er. Skoven brænder. Nej, nu kan de finde os. Åh oh, nej. Nej, det kan ikke. Nej, det kan ikke. Det tror jeg på dig. På jeg sprinter altså bare, jeg har mega meget med. Men det er også kun lige til at starte med, at man ikke skal sprinte. Ja. For hvis man er så uheldig, at der ikke rigtig er noget med, så er det lidt. Dreng, der er jo ingen grund til at fælde træerne, hvis vi lige vil løbe fra dem, inden de er. Du har ret, vi burde løbe tilbage lige og. Nej, der er mere dark oak roof forest herovre. Jamen vi skal helst ikke ind i det der roof forest, fordi der er rimelig stor chance for at dø. Det er også derfor, jeg scouter lidt fremad for at kigge, hvad der sker. Jeg er oppe på toppen af. Skal vi ikke prøve at få alle på hele USC mappet til at sove? Nej, det bliver umuligt. Ja, det ved jeg. Jeg synes, det vil også bare fuck command blocken helt op. Ja, det vil det vel egentlig, vil det ikke? Jo, det vil fuck den der timer der med command blocks helt op. Tror jeg. Det vil bare, ja, jeg har endda testet, det vil bare fuck op. Der er bare mega meget. Okay, jeg ved hvad vej vi skal, drenge. Der kommer altså ikke æble for spruce. Gør det ikke? Drenge. Nej, der kommer ikke æble for spruce, drenge. Det er spildtid, det jeg lige har lavet sig. Kom til 258.250 cirka. Hvad? Kom til 250 i X og 1230 i Z. Ja. Kom derhen. Det der er. Så kan I se situationen. Og så kan I også se skoven, der bare brænder helt ned. I don't want to see the forest. Jeg kan ikke lide skov. Mommy, I want to see apples. Mommy, I want apples, not wood. Wood does not taste good. Altså, nogen former for bark smager faktisk okay. Okay, Grip, er det noget du har testet? I virkeligheden det der, eller hvad? Det er bare viden, jeg har. Okay, hashtag Grip. Hvad sker der her, Jens? Det er bare, det er bare her, jeg lige var. Hvad hedder det? Prøv at se heroppe. Kan du ikke se skoven der, og den er bare brændt helt ned? Ja, det kan jeg godt se. Det derovre. Hvor er du henne, Grip? Jeg er lige ved at nakke nogle. Hey, der er altså også får her, vi skal have noget læder til at lave en tarpe. Der er en ravine. Oh. Jens, hvorfor er det egentlig, du siger tingene tre gange? Jeg ved ikke, det er ikke med vilje. Det er ikke med vilje. Hallo, der er ravines og caves lige her. Nice, jeg fik et æble. Nu har vi et æble hver, så jeg godt. Tror bare, at jeg smutter hen mod jer. Der var heldigvis vand der. Julix, kan du ikke lige blive her omkring? Oh. Eller hvad hedder det? Du burde kunne se. Kan du ikke se lige frem der er en ravine? Jeg skal lige have det her noget sugarcane til paper. Okay, jeg har 17 sugarcanes. Ja, men jeg laver bare lige hurtigt noget. 270. 1184. Du burde kunne se mig, jeg hopper. Så kigger til siden. Ja, jeg skal lige. Det er bare rundt om der, så skal du lige ud nu. Okay, jeg har en bog nu til når vi skal lave en enchantment table. Nå, du er lige der. Jeg tror det var. Hvad er grøn? Åh, oh. Mathias, Danmark er tæt på at dø. Der er en ravine herovre. Skal vi ikke se, om vi kan komme dernede? Jo. Hvor siger du den? Jeg har stadig set den. Du skal altså huske at nakke kyllingerne. Åh, oh, ja, altså. Det er virkelig godt at nakke kyllinger. Vi skal jo have deres fjer. Åh, ja. Gør det. Til pil og sådan noget. Jeg har 8 fjer. Der er masser af vand hernede. Jeg laver et Geronimo. Jamen. Men hvis vi graver os lidt ind, så kan vi lave Geronimo her. Nej, men hvad hvis der er monster sådan lige. Jo, der er et skelet dernede, kan jeg se. Ja, der er to. Det er bare tag den dernede. Jamen, de er over i den anden ende. Jamen, tror du ikke, at jeg kan hoppe ned her? Må jeg se. Altså, det kan du hoppe godt. Ned. Ja, vi hopper ned. Der er vand dernede. Kan altså lige tage den her. Så skal du ikke hoppe dernede. Han er lige hoppet. Der er vand, jeg er dernede nu. Der er vand, og den er helt åben. Der ligger også noget i jord hernede, det er mig, der har taget det. Der er masser af iron hernede. Kig efter mobs meget lige sådan i starten. Ja, der står to skeletter oppe i den anden ende. Ja, ja, men hvad med den her ende? Der er masser af iron hernede, det går jeg i gang med mig ind. Okay, det her det er altså ikke godt, at min framerate, eller min hertz på min skærm, de er fucking ringe lige nu. Jeg kan høre en zombie. Ja, den står over os, den står op i ravinen.
Ja, jamen, jeg har også gået ind og sådan en lille sidevej. Den står op på væggen. Oh. Og hun ringer min kæreste til mig. Nej, den er ikke god. Oh, snap. Ej, hvorfor i verden? Hvorfor du hoppet der? Jeg spiller lige. Too fame for Minecraft. Det er noget farligt, drenge. At jeg kommer senere. Jamen, jeg har lightet det meste af bunden op. Ej, det i den ene side i hvert fald. Okay, drenge, okay, vi skal ikke ind her, Jens. Okay. Vi skal ikke ind her. Hvor er det klamt, hvor er det klamt. Ikke ind her. Bum. Ja. Åh, oh, ja, jeg kan se zombien. Jeg går herned. Sådan der, jeg skyndte mig lige at sige til hende. Jeg havde jo sagt til hende, at jeg havde travlt i dag. En pige, de forstår det bare ikke, altså. Sådan er det. Det bare. Al respekt til pigerne, mand. Al respekt til min kæreste. Ja. Og hvis kun du ser din kæreste. Video, så ved du godt, at jeg elsker dig. Det går sådan. Der går lidt kærlighed i dem, kan jeg høre. Siger, det siger min søster hele tiden. Siger din søster det? Ja, ja. Helt til dig? Ja, ja. Åh. Du er på ferie også, ja. Ben. Oggi, han er også bare tæt på at dø. Åh. Ej, ja, det er trist for blåt hold. Men eller, lyseblåt, ikke vores hold. Altså, jeg synes, vi klarer det ret godt. Jamen, det er bare, drenge, alle drenge, har I set længere hen i den her cave, hvor mange mobs der er? Jeg har fundet lapis. Der er lapis, jeg snakker mig ind. Gud, det er sgu da rigtigt, vi skal have lapis. Ja, lapis, jeg har 4 lapis. Vi skal altså også lige alle sammen have fuldt iron gear. Det vil jeg egentlig gerne have, jeg skal snart have noget gear, faktisk. Ja. Jeg har en chestplate, jeg har 10 iron på mig. Okay, jeg har altså også rimelig meget iron, jeg skal bare lige have det brændt. Det bliver nat nu. Vi skal kan vi gemme os herinde i den her? Ja, kom herover. Ja, dreng, bare min jer ind et lille sted, så lav sådan. Jamen, vi er her. Ja. Bare blok til. Ja, vi skal lige... Der er 29 jern i den her oven. Jeg har også 10 mere med mig. Okay, læg din ind i den venstre. I den venstre, det er den der. Den med mindst i. Ja, nu har jeg lagt den der. Wow, jeg har bare lagt den over. Jeg gør bare sådan her. Okay. Det er helt fint. Yes. Ja, fuck it. Jeg miner lidt nedad. Okay, har vi en kiste? Nej. Har vi? Ja, jeg har. Okay. Bare lidt til crafting ved. Nå, jeg smider det bare hernede i det her hul. Ja, det er bare lige så, vi kan sort vores inventory for alt, hvad der er vigtigt og alt, hvad der ikke er vigtigt. Ja. Så vi de fælles skal sort det. I can do that with my mind. Jeg har lagt det, jeg lige havde random i. Det kan vi bare lige tage, hvis I vil have. Ja. Jeg kan høre lava. Må jeg på lyst til stille, Julius? Jeg har... Der er en creeper hernede. Pas på. Den kan ikke se os. Er du sikker? Den kan se mig. Den kan stå stille. Jeg går op. Okay, Julix, har du den noget? Den er gået. Nej, jeg har intet. Okay, jeg laver lige en chestplate til dig. Okay, det må du gerne. Ja. Jeg skal lige have noget kobbestemme, så kan jeg skynde mig og blokke mig inden, fordi den er gået nu nemlig. Jeg har mistet noget. Okay, jeg laver lige... Du kan også lige få et par sko. Tak. Jeg laver lige en double chest, fordi jeg har rimelig meget lort. Ja, gør det. Jeg går ned og dræber og tager den der creeper der. Ja, det må du gerne. Okay. Husk bare at tage den bagfra. Ja, jeg skal lige sørge for, at jeg ikke bliver taget bagfra af ting her. Ja. Jeg spørger, om du bliver taget bagfra. Okay, der er en baby zombie, der er en baby zombie. No. Kom op. Nej, den kan ikke komme herind, jeg har blokket mig inden. Jeg hader baby zombie i USA. Det er bare det værste. Jens, der ligger et par jernsko i kisten. Ja, øjeblik. Jeg er lige ved at tage baby zombie ind, for den står lige i John, hvor jeg kan løbe. Ja, jeg informerer dig bare om det til senere. Fantastisk, jeg har dræbt baby zombie. Der er en ordentlig cave hernede. Nice. Ordentlig cave. Ja, en stor en. Den er burde dejlig. I kan ikke dø, så kun skeletons, men det er jeg. Kan ikke se nogen skeletons. Ud af en boot. Og den der. Kan ikke se, der er en OK cave der? Jo. Men kan man komme derned? Ja, hvis vi fjerner nogle ting, se, der står en zombie, der ikke kan dræbe dig her med en skål, med en iron skål i hånden. Hvorfor har alle zombier bare iron skål? Det er fordi, vi er på hard. Local difficulty, den er 2,25. Det er fordi, det er natural regeneration, jeg slår fra. Mm-hmm. Okay, creeperen har set mig. Længe, så kan du ikke... Pas på! Ikke nogen mister liv, vel? Nej. Godt. Der står en til creeper hernede, så pas lige på med det. Den jeg går lige op igen. Jeg tager bare creeper, eller den bare eksploderer. Eksploderer. Der mistede du lige lidt liv. Gjorde du ikke en halv? Det kan godt være. Show det tror jeg, du gjorde. Du havde 14 før. Jo, du mistede. Jo, han havde 14 før.
Okay. Eller, Jens, kan du ikke lige gå lidt op? Okay, hvem har ikke sko nu? Jeg kan godt lige gå lidt op, jo. Jens, har du sko? Jeg har sko. Ja, vi mangler. Okay, har alle Iron Chest Plate og Iron sko? Ja. Så laver jeg lige hjelm til alle. Ja. Jeg laver tre hjelme. Bum. En til dig. Math. Her er Jens. Hov, der er faktisk Iron din endnu, så jeg er lige bag. Lol. Jamen, jeg har kastet den. Du burde meget gerne have den. I din endnu, ja. Ja. Grip, jeg har en hjelm til dig, hvis du lige kommer lidt tilbage. Jeg er stolt, guys. Vi har overlevet tre episoder allerede. Er det næsten to episoder? Ja. Det er fucking godt klaret. Og Grip har ikke mistet noget liv. Der er en creeper længere. Ja, jeg har set. Der er to. Jeg blokker lige af. Bare lad dem komme derhen. Ja. De kan ikke ramme jer der. Bare lad dem komme derhen. Og så forsøger at få dem til at springe. Kan vi slå dem her? Pas på med at gå for tæt på. Jeg tror lige, de er på vej op. Hvis I lå være med at gå ned og bare flyer her. De kan ikke se jer bag det der nemlig. Jeg er ved at nakke den. Guys, der er lapis herovre. Der er lapis. Okay. Du kan godt, vi kan godt. Jeg synes lige, vi der også har vi det her sted først, og så har vi bare det her sted af en videre. Det her er et kæmpe, kom herover. Grip, kommer der, kommer. Der er et kæmpe cave-område her bagved. Vi har fundet en mega cave. Jeg kan se guld. Nice. Åh, det er godt. Bang, jeg tager lige tingene med ned her. Jeg har bare ikke nogen torches. Kommer du ikke lige herover, Adjudix? Jeg er lige ovenover dig. Ja, jeg går lige herned. Der er nemlig lava. Se om jeg kan spotte diamonds. Det er nok bare ikke langt nok ned til. Jo, vi er faktisk nede på lag 12. Der er også lapis her. Det er kraftet med godt lag, så. Wow. Jeg kan høre zombies. Det er godt laget. Jeg tager den der her. Okay, jeg har 43 fakler. Du kan lige få halvdelen. Værsgo. Øjeblik, jeg skal lige til det guld her. Hvorfor? Der er en creeper nede for enden af det her vand. Hvorfor løftet Beak? Det ved jeg ikke, han kommer måske tilbage lige om lidt. Nej, det ved de ikke. Han er ikke død endnu. Det er bare GG Beak. Men hvad? Han er ikke død. Der står ikke nogen roulette-method. Rul lidt op. Er du? Jo, han er død. Jo, han døde af en witch. Nå, det havde jeg slet ikke set. Det så jeg heller ikke. For at kunne være vi i nederen. GG. Han er død. Ja, det ved jeg. Ja, nu har jeg faktisk vildt dårligt. Der er sindssygt meget guld her. Det er mega vildt. Der er en creeper hernede. Pas på, okay? Ja, jeg har set den. Den er nede i vandet. Jeg snakker til guldet, hvis du bare går videre. Jeg har allerede Jamen hernede i vandet er creeperen her stadig. 6, 7, jeg kan se creeperen. 8, 9, 10, 11, 12, 13, wow, 14, 15 guldhajer. Wow, og jeg kan den se er her. Endnu måske. Jeg kan i hvert fald se en masse iron her. Jeg nakker lige creeperen. Ja, gør det. Der er bare en kæmpe cave der. Det er en giga cave det her. Ja. Creeperen er død. Jeg kan se en enderman. Åh, oh, fuck. Bare lad være med at kigge den i øjnene. Jeg skal nok være med at kigge på den. Men brænde døre egentlig i øjnene? Den er, det tror jeg faktisk godt, det er. Den er kæmpestor, den cave her. Prøv at komme herover. Og deroppe er endermanden. Endermanden er deroppe. Herover der er den også gigantisk. Der er mere guld herover. Eventuelt, jeg kan se diamonds. Nice. Jeg tager dem. Yes, diamonds. Protect me. Der er altså også guld her. Ved siden af. Protect me, okay. Jeg protector dig. Der er i hvert fald to diamonds der. Hvis jeg skal have noget mere kobbel. Jeg har garanteret noget. Okay, jeg har et par bukser til en, hvis der. Jeg har ikke nogen bukser. Dropper man det, jeg tror ikke, der er nogen, der har bukser ud over mig. Pas på. Du er den eneste, der har fuldt iron, har du? Ja, nej, jeg har ikke fuldt iron nu. Har du ikke? Det har jeg altså egentlig. Ja, jeg har givet dig en hjelm. Okay, protect me. Jeg kommer. Jeg kiggede sgu ikke på den endermand. Jeg kiggede ikke på endermanden. Hvorfor blev den aggressiv? Jeg kiggede ikke på den. Nøj, aggressiv endermand, det er ikke godt. Kom over til os. Ved du, hvor vi er? Jeg har lige kommet et sted hen, hvor den ikke kan komme ind. Det er godt. Der er mange her, 3, 4, 5, jeg har 5 diamonds. Nice. Det er godt. Det betyder en champion table. Det er lige, hvad det gør. Ja. Det er faktisk lige præcis det amount, man skal finde, når man spiller UC. Godt gået, drenge. Jeg er stolt af jer. Sådan. Skal vi bare gå ligesom de andre og skrive diamonds? Nej. Vi skal ikke være døse. Vi skal ikke vise, hvor gode vi er. Fordi nej, så... Fordi så føler de sådan, så har det... 600 zombier har lige set mig. Men, what? Drenge, jeg tør sgu ikke at gå ud. Jeg er bange for at blive nakket. Jeg har ikke flere fakler. Det har jeg. Jeg ved ikke, hvor fanden er det lige at komme tilbage igen her. Jeg har altså bare løbet forbi alt det der guld, som jeg har fundet. Det er ikke så godt. Det er ikke godt, nej. Jeg kommer lige over til jer igen. Hallo, Grip. Hvis vi lige kunne lave en vandspand til alt det her lava her. Grip. Pas på, stå stille. Er der bukser? Tak. Så er jeg fuld af iron. Jeg vil også have.
Der er gået 40 minutter. Det var 40 minutter. Tak fordi I så med. Ja, mange tak for den episode.